Yes, god fredag. God weekend. Jeg ligger og blunder her. Og ser ved at falde i søvn. Og også fordi det er så varmt altid her i min lejlighed. 25. Jeg har også kun sovet 5 timer i nat. Så jeg tænkte på at lige lave en skål chips med. Så, men der er jo rigtig mange kalorier i chips, jo, så det er jo sådan noget, der jeg bliver overvægtig. Men jeg har brug for at spise noget en gang imellem. Ikke hver dag eller hver anden dag, jo. Gang om ugen eller sådan. Så der er så meget andet, jeg gør. Det er fredag og lørdag, jeg prøver ikke at blive nu. Jeg prøver ikke at blive nu og skal drikke og fiske og sådan. Der er en masse kalorier i alkohol og øl og vin og spiritus, og der er også alkohol i. Kaffe med sukker og sådan noget. Jeg spiser heller ikke så meget fast food. Jeg spiser ikke så meget burger og pizza og sådan noget. Kebab og pomfrit og sådan noget. Yes, der er sådan en uge til, at jeg skal veje mig. Jeg tror, jeg bliver nødt til at se forfra. Jeg tror, jeg bliver nødt til at se den her forfra, fordi jeg er simpelthen ved at falde i søvn nu.